Jeg er sikker på, at det var dig, der skulle komme ihjel. Nej, det var dig. Nej. Det var bare, at vi havde troen. Du vil jo også have troen. Ja, men hvem fik den? Det gjorde du. Ja. Det De har fortjent til det. Du har sørget for det. Hvad sker der her? Jeg står og beskylder mig for, at jeg har taget troen. Hvad laver du? Ja. Han tror, han derovre, han er rigtig farlig. Han skulle passe på. Okay. Jeg laver det mange gange mod ham. Du føler mig mere frisk end nogensinde. Jeg er klar til at kæmpe. Ja. Petrus. Skal vi sige, at vi kommer fra nord Ja, med vores mørke her? ja. Og så tager vi over øst. Og så passer det med, at vi kommer bagfra. Og det, Ja. det kan de ikke se. Nej. Og så oprører vi den. Og så vil vi... Så sender vi herned og angriber. Ja, og så overtager vi sådan noget. Er det plan? Det er det, vi gør. Yes. Anastasia, den anden, vil du tage Tilius til din ægte mand? Ja. Tilius, vil du tage Anastasia, den anden, til din ægte hustru? Nå! Nå, Tilius. Den gik ikke så længe, var. Så er det rigtigt, du kan få det for dig selv. Men, det vil da godt glemme alt om. Okay, slot bliver der aldrig dit. Du skal ikke tro, at du får slottet. Jo. Ellers så kunne det jo være, at du gik hen og forsvandt, eller døde. Så ellers må vi jo pine dig til det. Jeg giver ikke kongeriget væk. Er du nu helt sikker? Sikker på det? Ja. Der er ingen, der kan hjælpe dig herinde. De kan ikke komme og hente dig. Du er meget langt væk fra der, hvor du bor. Skal Jeg jeg? giver det ikke væk. Nå, så det tror du. Babu. Det kan være så ud for dig selv. Ja, mor. Au! Vi skal skynde os, Tilius. Nej. Hvad skete der? Petrus! Er du okay? Jeg kan ikke mere. Du må ikke forlade mig. Tag mine sidste kræfter. Nej. Vær der. Det er dejligt at være konge og rundt over Petrus. Det er da vist noget, du tror. Gå væk! Du, Anastasia, den anden, vil du tage Tilius til din ægte mand? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Tilius, vil du tage Anastasia, den anden, til din ægte hustru? Ja. Jeg erklærer jer nu for rette ægte folk at være. Hold kæft, mand! Satan. Op og læg med dig. Så længe gik det ikke var. Du har det slot for dig selv der. Nå. Nå, Tilius. Det gik ikke så længe, var. Det slot der. Det vi kan godt lade dig gå egentlig. Men til gengæld så vil vi have kongeriget. Det sker aldrig. Er du sikker? Ja. Må vi jo pine dig, indtil du overgiver dig. Jeg giver ikke kongeriget væk. Er du helt sikker? Ja. Det bliver værst for dig selv. Tag på mig, eller... Kæmper! Løb, Tilius, for fanden! Mit knæ! Løb! Løb, Tilius! Fuck mit knæ! Tilius! Det er dejligt at være konge. Vi har vundet over
det sorte. Og Petrus. Det er da vist noget, I tror. Hey, rolig nu, dreng. Hvor er det, min drømme? Ja,